Middelfart Vilde Kommune, det er en Facebook-gruppe, som jeg har oprettet, fordi at vores miljøminister, Lea Wermelin, hun har opfordret til, at samtlige kommuner i Danmark skal deltage i en konkurrence om, at vi skal få mere vild natur i alle kommuner og mere biodiversitet. Og hun er inspireret af det program, der var blandt andet med Bonderøven op i Hjørring Kommune, hvor de fik samlet hele kommunen om at lave mere biodiversitet. Og det har jo så vist sig, at det har skabt nogle fantastiske resultater. Og jeg blev så begejstret for det der, så jeg tænkte, det vil jeg gerne være med til. Så derfor har jeg så oprettet den Facebook-gruppe der. Gruppen har nu mere end 500 medlemmer, og der kommer stadig flere til. Miljø- og energiudvalget i Middelfart Kommune har besluttet at deltage i konkurrencen om Danmarks vildeste naturkommune. Altså foreløbig så er målet jo at få kommunen til at tilmelde sig til den her konkurrence. Og hvordan det så udvikler sig, det må vi jo se. Men vi har da mange ting på programmet, som måske kunne interessere kommunen, og at vi kunne være fælles om. Der er mange villige hænder til at kunne gøre vores kommune mere grøn, end den er i forvejen. Jamen altså, det er jo fra helt ned fra børnehavebørn og så opad. Altså, vi forventer, at det er kommunen melder sig til med alt, hvad de har af areal og sådan nogle ting, hvis de har lyst til at melde sig til. Og vi så som borgere rundt i hele kommunen byder ind med, hvad vi har af baghaver og hjørner og marker, og hvis man er erhvervsdrivende, hvad man har af sådan græsplæner og sådan noget omkring de store domiciler, de har rundt omkring. Så vi kan få gang i alt det her med at få flere insekter, fordi der er bare virkelig meget brug for, at vi får biodiversiteten op at køre. Fordi der er rigtig mange folk i Middelfart Kommune, der er meget stolte af, at vi har så smukke kommune, som vi har. Og så bliver den jo bare kønner af, at der så også er flere fugle og flagmus og alt muligt at se på. Og vi har jo også bælterne og altså en del vådområder også, som vi kan gøre noget med. Så vi er jo ikke bare sådan en flad hede kommune. Vi har jo masser af muligheder, stor biodiversitet i forvejen. Det er jo bare at få det pumpet op. Ja. Vi vil i en senere udsendelse vende tilbage til kommunens planer, men Bent Pandahl er allerede godt i gang med projektet. Vi har besøgt Bent i sin have. Nå, men her kan du se, John, her er insekthotellet. Og det var sådan set det, jeg startede med at lave vild have. Nu får jeg jo se her i løbet af foråret og sommeren, om der flytter nogen ind. Der er tang, og der er sådan nogle stauteænder, og der er nogle mursten, hvor der kan kravle insekter ind, og der er noget bark og nogle kogler. Og altså, jeg tager alt muligt, jeg kan finde og propper ind i. Og så ser jeg, om det er noget, insekterne kan lide. Og heromme, der skal jeg til her. Har jeg at her, der skal jeg have boret nogle huller ind i en træstamme her. Så skal der bores huller ind her, nogle lange huller, så der kan gå bier ind. Og muligvis forsejle, og så kan man se, de forsejler, hvis de har lagt honning derinde i. Og det er jo lidt spændende jo. Ja. Og så her på den her side, der skal vokse græs op, og så er der mos på den anden. Og så, jeg skal se, hvordan det udvikler sig. Så det er et projekt. Så har jeg gang i et andet projekt her. Og der har jeg gravet tørvene op her på græsplænen og vendt dem rundt. Og jeg har købt nogle vilde blomster, der skal sås her. Men nu har jeg så lært, at det her med at vende græsset rundt, det duer ikke. Så nu skal jeg til at fjerne alle de her græstørv, og dem lægger jeg herover. Det er så et tredje projekt. Men her skal der, når de her er fjernet, så skal der køre sand på, og så skal det ligesom blandes med muljorden, fordi de vilde blomster, de bryder sig ikke om, at jorden den er for kraftig, er gødet for meget. Og hvis ikke jeg fjerner græstørvene helt, så vil det bare stå i græs det hele. Så det er så én ting, jeg er i gang med. Og græstørvene, der er der, de skal herover. Og her. Så er jeg i gang med at fjerne nogle fliser her. Og så skal der laves med tørvene der, og når jeg skal grave op til den havedam, så skal der laves her sådan en runding op her,
sådan en vold op her, og så skal der fyldes med sand, altså sådan grus og sand og sten, fordi at det er også rigtig godt for varmblodige dyr, altså firben og frø og alt muligt, og fuglene også, de kan sådan støvbade nede i det her. Så skal der ligge sten og sand inde i det her. Og det er de projekter, jeg er gang i. Og så bliver det store projekt, det bliver jo så at få lavet en dam heroppe. Og der har jeg så måtte flytte de her bærbuske, der står her, kan du se. De har så stået der, hvor dammen den skal være. Og jeg håber, nu har de fået meget vand, jeg håber, at de overlever. Nu får vi se, om de vil bære nogle bær her i år. Der er stikkelsbær og to solbærbuske og så en rebsbusk. Jeg har overtaget en stor have jo, og det er sådan første gang, jeg begynder sådan rigtigt at sætte mit eget aftryk på det. Og en af grundene til, at jeg faktisk også vil være med i det her, det er, at sidste sommer havde jeg faktisk kun én bi i haven og så nogle brumbasser. Og jeg tænkte, er det virkelig gået så galt her med vores miljø herhjemme og biodiversitet og insekter og alting. Så jeg tænkte, jeg vil gerne være med i det her sådan projekt med at prøve at lave sin have om til noget mere bæredygtigt for insekter og fugle og alting. Jeg har altid været glad for fugle, så dem har jeg gjort noget for. Så sådan er jeg kommet i gang jo. Det er jo ikke helt forår endnu. Hvor meget kan man egentlig lave ude i haven på den her årstid? Altså, nu kan jeg jo lave det her med, at jeg for eksempel får fjernet græstørvene her, og får forberedt det bed her, hvor der skal være vilde blomster. Og hvis ikke jeg gør det nu her, tror jeg, så bliver det altså lige lidt sent at komme i gang. For nu har jeg chancen for, at når græstørvene er væk, og jeg får noget grus og sand på, så kan jeg få bearbejdet jorden sådan, så den faktisk er helt ren for ukrudt og græs, inden jeg skal så nu her til midt i april, maj måned. Det er omkring. Så sådan nogle ting kan jeg lave nu her. Og så kan du for eksempel se, at jeg har nogle stauder herovre. Dem kan jeg begynde at slå nu. Og så få dem lagt til kompost herover i hjørnet. Og nu har jeg fået gravet nogle fliser op, hvor jeg skal lave det her. Denne her vold, kan man sige, så noget kan jeg godt gå og lave nu her, uden at det skader noget. Og jeg har desværre været lidt sent på det med, at jeg har fjernet de her bærbuske herovre fra, hvor dammen skal være. Og det er altså lige sent nok at tage dem, men jeg håber på, at de kan overleve. Men der er flere ting, man kan gå og lave sådan i haven, synes jeg. Man kan gå og rydde lidt op og gå og nyde det. Vi har nogle pragtfulde dage også. Det er jo også en af tingene, at man kan være ude i sin have, selvom det er lidt koldt, eller selvom det er lidt kedeligt. Jeg har stor glæde af at være i haven. Og jeg tror ikke, at der bliver mindre arbejde nu, efter der bliver vild have. Men jeg tror, jeg bliver meget mere glad for at gå herude. Og jeg er pensionist jo, så jeg tænker, altså jeg synes, jeg har fået et mere indholdsrigt liv af at gå her og lave det her, som jeg tænker, det her, det gavner ikke kun mig selv, men det gavner meget, meget andet. I stedet for, at jeg ligesom bare går og tænker på, det skal også se pænt ud for naboerne og sådan. Men med det her projekt, jeg er gang i nu, der tror jeg, at det vil jeg blive ved med at få større og større glæde af, jo mere det udvikler sig. Men arbejdet, det slipper jeg ikke for.